Hvad hedder det? Tjekke i streamen, hvordan kørte den tidligere? Ja, den hakkede en smule, vil jeg sige. Damn, jeg skal få det gjort. Nå, vi er i gang med den sidste af den sidste kamp her mellem Jimmy og Joe. De er altså cross-positioned her på Tal Dream Ultra. Det står 2-2. Joe har altså været i stand til at kæmpe sig op fra en 2-0 situation, hvor Jimmy altså førte til en 2-2. Nu ganske hurtigt faktisk, og på nuværende tidspunkt, der spawner Jimmy op i højre hjørne, som den røde Protoss, og nede i venstre hjørne, der har vi Joe, som spawner som den lyserøde Protoss. Og lad os se, hvad det bliver til, altså sidste map, lidt af en fuser, hvis I spørger mig. Ja, er jeg den eneste, der håber lidt på et makrospil? Jeg vil give dig ret. Jeg vil give dig helt ret. Jeg skulle sige for Provincias, at din stream, den kører fint, Loki. Okay, og det er det altid noget. Nu er jeg også på laveste grafik, altså det klør i øjnene. Ja. Men, hvis bare folk kan se, hvad der sker uden lag også, sådan. Så det er, altså vi kan bare sige til alle derude, hvor, hvis det hakker, så er det deres internet, det er galt med. Ja, ja, min fejl. Ja. Men jeg tror, det her, altså efter at Jimmy han lagde rigtig, rigtig hårdt ud ved at nakke Joe i to meget, meget tætte kampe, så har Joe sådan set kørt ham ret meget over. I de sidste to spil. Det må man sige. Det må man sige. Så det kan godt være, at han har besluttet sig for at tage sig sammen til sidst. Vores kære Danmarksmester er stadig vise, hvem der er egentlig... Hvad hedder så noget? Det kan være, han gør det for publikum. Ja, nemlig. Han skal bare lidt, bare lidt spænding, jo. Showman! Jeg gav ham faktisk lidt en opsang i sidste gang, for at være ærlig. Fordi de gik udenom admin så det hele, og besluttede sig for at spille en best ud af tre i Kings Cup sidste gang i finalen. Det går ikke. Nej, så måtte jeg lige give dem en opsang der, og så sige, at I har altså også et publikum, det er I godt klar over, ikke også? Ja. Det er også bare, altså, det er præmier og sådan noget. Ja, men på den anden side, vi kan heller ikke tvinge folk til at spille, hvis det er, at de skal i seng, eller hvad fanden det er, de skal. Altså... Vi kan sende dem 50 kroner i stedet for 100. Ja, det er kun fået halvdelen af, hvad jeg vil bede om. Ej, bare fordi de ikke holder deres ende af aftalen, så behøver vi jo ikke at være nogle grøvhuller. Men det er jo det samme... Vi er så forskellige på det punkt. Ja, altså, det er det samme med de her showmatches, for eksempel, hvis The Little One og en eller anden spiller mod hinanden, så er det bedst af 7. Men der, så bliver de bedt om at spille alle 7 kampe, selvom der er måske en af dem, der har vundet 4 i streg. Altså, så... Det er men det er mest showmatches, ikke? Jo, hvor de gør. Men alligevel. Nej, jeg får at vide her, at Joey's faktisk selv siger, at Shira er bedre end ham. Så det der med Danmarks bedste, det passer åbenbart ikke. Efter hvad Joey selv er bedre, eller Shira, det er en eller anden, vi ikke rigtig ved, hvad Shira? Man. Kirea? Ja. Sorry. Det hørte jeg ikke, det der TNT. Det hørte jeg bare ikke, men jeg vil ignorere det. Kirea er også virkelig, virkelig god, og jeg kan heller ikke helt forstå, hvordan situationen er, at han ligger i, at han var med i TSL. Og er han stadig med i TSL, ved du det? Jeg ved det faktisk ikke. Men at han skulle være bedre? Joey siger selv, at hvis de skulle mødes lige nu, så er det sgu nok... et nederlag. Det kan være det rigtige, som du siger, til at se, at hans Zerg, PV Zerg, ikke er særlig god endnu. Altså det jeg har set, der, altså han har vundet over de Zerg, jeg har set ham spille mod, men det er ikke, altså han er lidt på hælene en gang imellem, hvis han møder en Zerg, der faktisk ved, hvad han laver. Ja. Foregave på vej for begge spillere. Jeg får lige at vide, at Shira ikke er med i TSL mere. Han er vist blevet okay. Skrevet ud. Det er da fedt, vi har alle de her researchers for os. Vi kan bare kaste spørgsmål ud. Jeg mener nok, men så skulle det være... Jeg ved ikke, hvordan det... Jeg ved faktisk heller ikke helt præcis, hvordan det fungerer i TSL, men han var op mod MC, ikke? Jo. Blev slået af ham. Mener jeg var op i en til kamp, men jeg kan ikke helt huske, om det rent faktisk var tilfældet. Til gengæld så er Kandor... Skal vi prøve at holde lidt ej mod kampen, tænker jeg på? Ja, det kan godt. Han foregav for Joe i hvert fald. Men det synes som om, the first interaction ikke kommer endnu, Joe. Det er foregæld mod foregæld. Jeg skulle forresten sige, at den der nyhed, der jeg lige sendte før, det var fra Freaky. Bare lige shout-out der til ham. Anyways. Hvad var det, jeg skulle til at sige?
Men havde du ikke et eller andet vigtigt, du skulle sige egentlig? Jo, jeg vil faktisk melde ud, at vi faktisk på Kings Cup faktisk søger et par nye admins. Så hvis der er nogen, der er interesseret, ja, fordi mig og Slurk, vi er et par gamle gutter, som skal studere og skal passe vores rigtige liv og så videre. Så er der nogle nye unge virile fyre? Ja, faktisk så søger vi dels en, der kan stå lidt for noget PR, fordi vi har lidt problemer med at finde sponsorer lige nu. Især eftersom at Google totalt har røvrendt os og sagt, at vi ikke må have reklamer på siden længere. Så det cutter lige den eneste egentlig økonomiske indkomst, vi har. Men lad os lige se, hvad der sker her. Ja, yep, Steinkamp, god spread her. Joe, han trækker lidt tilbage fra Morbid. De er ekstra ind. Ikke den bedste forsvar. Der er ikke råd til den sidste, åbenbart. Men før så har en del af mig, Jimmy bliver nødt til at trække sig. Der ryger altså tre stalkers. Nej, en tilbage, men den vil selvfølgelig gå ned. Jimmy prøver at presse, men bliver nødt til at trække sig. Joe warper en til Sentry og er generelt god til at smide de forsvars. Så hvad jeg indtil videre kan se en forskel i Jimmy og Joes spil, så er det, at Joe han relyer meget på sentries. Ja, Jimmy bruger slet ikke sentries. Det har vi ikke set, nej. Og det er lidt spøjst, ikke? Hvorfor ikke lige smide en Guardian Shield? For god ordens skyld, men det er som man tager det. Han satser på at overvælde hans modstandere i rene enheder i stedet for. Jo, det bliver hæftigt på nuværende tidspunkt. Altså 57 supply til Joe og 46 til Jimmy. Jimmy, han skal trække sig på det her tidspunkt. Vi ser også lidt den omvendte verden. Det er Joe, der er gået på Robotics Facility, og Jimmy, der er i gang med at lave sit Twilight Council nu. Det er præcis det modsatte, hvad vi har set i alle de andre kampe. Den skal cancel. Nej, det var ikke bedste placering. Canceler den heldigvis i tide. Joe har en observer ud til at lægge mærke til alt. Det tror jeg måske også Jimmy spotter og trækker sig altså. På det her tidspunkt, vi har Robotics Bay på vej for Joe. Og så kommer de Colossus, vi snakker om tidligere. Lad os se, hvad den her Twilight Council, den skal bruges. Eller... Pas nu på, Jimmy, vær klar med dem, altså han har mange flere... Jonas PT. Joe prøver Micro lidt rundt Micro, ikke? Så godt ved sine Stalkers igen. Forsvildet smider dem der, de bliver fanget. Tre Zealots banker løs på Stalkers ned, og to ekstra bliver warpet ind. Det er godt nok... Jimmy står ret godt her, kan reinforce Jimmy står i en udmærket situation. Jeg kan ikke se den pilot overhovedet. Overhovedet ikke, så han tænker lige før. Nu han trykker bare attack move nu. Den er godt nok godt gennem der. Hold da kæft. Jamen det er da tydeligt, at det her det er et map, som Jimmy han har øget rigtig meget. Den kan han godt lide, den her. Men 3.500 resources tabt til Jimmy, og altså kun 2.150 til Joe, der er mester endnu en pylon der. Colossus på vej ud. Altså jeg så Jimmy, han var i gang med at lave Twilight Council, men jeg kan ikke finde den. Så jeg går ud fra, at han har stoppet den. Cancelet den? Ja. Det lader til at være situationen. Masser af energi på Joes Nexus, begynder endelig at chronoboost sin Colossus ud. Supply counten stadigvæk er Joe lidt foran. Og Jimmy han har intet lige nu ud over 4 gateways. Så kom de sentries fra Jimmy endelig. Lad os se om han kan smide de ondeste force fields. Og nu ved han i hvert fald der er en observer efter som Joe han er i stand til at tage hans pejler ned. Og det vil supply block Jimmy ret slemt. Han skal bygge ind til pejleren der. Men han er opdaget vel på sin vis heller ikke sidste gang, han havde en observer til at se high grounds med. Det altså... lød ikke, så han byggede en cannon til sidst. Muligvis for at skyde den ned, men det er jo ikke til at vide. Nej. Det var ikke den bedste løsning, eftersom han fortsat gjorde det. Jeg tror, at Joe han venter på sin kolossej her, så tror jeg, han siger smog af. Trampe, ja. Bang! Nu tror jeg, at Jimmy bliver fanget i en slem situation. Zealotsene, der er hammeren i. Ja, okay. Sådan, Joe. Well played her er Jimmy. Joe, han tager endnu en gang Kings Cup-finalen, men den her gang i en lidt mere spændende fashion i en 3-2 mod Jimmy. Det er et rendyrket hat-trick af Joe. Han skulle bare lige vågne lidt op. Og faktisk finde ud af, at det her, det var ikke... Jeg tror ikke, han har mødt nok modstand op igennem hans bracket. Jeg ved ikke, om det der seeding-system, det har været helt okay fra Slurks side den her gang.